Halløj, og velkommen til. I dag skal vi have spille med denne her nye flashback-kanden, som den hedder. Som er, det virker som om, at det er sådan, jeg må ikke spille med den nu, men jeg så bare lige den der trailer, man kan jo se den her. At det er sådan, den ja, den skyder sådan en kæmpe kugle, og så smadrer den bare alt på vejen. Eller helt, ja, kan ikke det? Jo. Og så det, jeg har læst om, den smadrer bare alt, den rammer. Okay. Det er, at den skulle vist have 5 skud. Og så skulle den være Mythic eller Legendary eller sådan noget, jeg ved ikke helt præcist. Og man kan få den i Ioguard chest, og så skulle man kunne få den, hvis man har en guldpistol eller en guld deagle, og så skulle man kunne lave den om med de der alien nanites. Sådan som jeg forstod det. Jeg er ikke helt sikker, men vi prøver også, om vi kan finde ud af det. Udover det, så den eneste ændring, der er lavet ellers, det er vist, der kommer den der timer, som, jeg ved ikke, hvad det gør. Det finder man nok ud af. Så skulle der være, men så skulle 3 nye POIs begynde at blive sådan taget af aliens, ligesom Holly. Jeg kan ikke huske, hvor det er. Men det er ikke, jeg tror ikke, de er det endnu, men jeg tror, de sådan kommer. Så er de der spil-spil-ting tilbage. Og så de der alien, hvad hedder de? De der æg, som man sådan kan få på hovedet. De er blevet, ja, de er blevet nerfed, men det er blevet buffed på en eller anden måde. Det gør sådan, at de er ikke så hurtige, så det er nemmere, hvis man ikke vil have dem på. Kan man undgå det. Og så tager den kun 25 liv nu, i stedet for 40. Og man har 75 HP, når man har den på. Så det bliver meget nice, fordi så er den lidt mere worth, fordi 40 HP, det bliver ret meget. Men ja, vi skal se, om vi ikke kan finde den nye der. Så jeg ved ikke, om det er bedst at gå for at spille de der. Jeg synes bare, det er kedeligt. Og skal, altså, man bruger så lang tid på det. Så tænker jeg hellere at prøve at lande ved sådan en, en de der, dem her, stationer her. Og se, om jeg ikke kan finde en der. Så har jeg taget Domino på i dag, fordi jeg har lige set Deadpool 2 igen. Den havde jeg lyst til at se. Og så har jeg lyst til at være hende. Også selvom det er overhovedet ikke den samme, der er med i Deadpool. Ja, den samme karakter, men ligner overhovedet ikke. Og hendes superkraft er, hvis hun er lidt små heldig. Vi kan håbe, at jeg også er lidt heldig i dag. Nu må vi se. Jo nej. Er der en, der sidder på den der? Det er meget fedt. Tak. Okay. Ah, men vi fandt heller ikke nogen af dem alligevel. Jeg ved ikke, om det er altså en bedre måde at garantere dem på, om det er at skal op i de der alien ting der. Det tror jeg næsten, det er. Fordi der er kun 2 af de der chests, og hvis de er meget rare i dem, så tror jeg, det er nemmere at få dem den anden vej. Men hvis jeg så ikke får guld, så er det jo ikke worth overhovedet. Prøv lige at lande med de der kister et par gange, og se om jeg er heldig. Og hvis jeg ikke er det, så må jeg jo så her på spil. Ja. Okay. Nice. Okay, så den har 5 skud. Og jeg har ikke lyst til at waste en nu. Fordi man kan ikke få flere skud til den. Okay, så den er Legendary, ikke Mythic. Ha. Very nice. Men ja, den har 5 skud, og så de her skud skulle vi bare smadre alt. Og man kan ikke få flere skud til den. Så når man har brugt dem, dør den. Ja, forsvinder den. Ligesom en anden der burde gøre med sådan en. Railgun. Ikke Railgun. Scanneren hedder den. Double up. Easy. Okay. Jeg ved ikke, hvor meget den skader på spiller. Kan man se det? Inspect. Damage. 0. Det finder vi ud af. Vi skal spise nogen. Jeg ved ikke, nogen der bokser. Der er et eller andet. Vi finder ud af det. Prøv lige at se, hvad der sker, hvis jeg gør sådan der. Okay, den er ikke hurtig i hvert fald. Put den bare. Okay, rangen på den er ikke så. Okay, super. Det er også good to know. Så den fortsætter sig ikke bare i uendelighed, hvilket nok også er meget fint. Så man kan ikke bruge den til at blive skybases eller sådan noget der. Hvis nu gør den her. Jeg fik en. Oh. Jeg ramte. Wait. Fuck. He cracked. Han er død.
Han er også død. Holy shit, der er gang i den. Jeg ved, om den også kan one-shot slip. Jeg har lyst til at teste, men... Ja, jeg vil ikke bruge et skud. Så det bliver lige sådan der. Okay, så man kan også finde min normale kister. Det stod der ikke nogen steder, man kunne. Men det er nice. Okay, fedt. Fedt. Og så kunne jeg godt teste. Ja, nu har jeg to igen. Hvad er den her for noget? Er det bare... Er der også loot på den, eller hvad? Det er måske bare sådan en, der er der fast. Er nogen, der er launchet fra den? Ja, det tænker jeg, det er. Som... Jeg ved ikke, om man kan sådan komme ind i det der game, hvis man er oppe på den, eller om det skal være de andre. Ouch. Wait. Hvor fanden er sniper fra? Han har en. Jeg har også en, hvor han rammer mig. Han fik væggen først, selvfølgelig. Det er, ja, surprise. Ja, der kan jeg ikke sige så meget til, udover jeg bor jo ikke i Tyskland, så. Det er fedt nok. Åh, ikke report inden for en bedre penge end mig. Er det den sidste? Jeg tror han. Og han havde en. Nice. Tak. Hvad er den? Oh, fuck. Der kommer ikke mere. Fuck. Ja, det er du. Hvor har den anden af? Op og ham den anden af! Buggies. Okay, de virker alligevel som om de er ret common i de her. Det med sag, at de nok var lidt rare. Det er så nok ikke. Jeg skulle bare tro, når den er guld, men det var ikke mening. Hvordan fanden går jeg ud? Det var ikke kønt. Holy shit. Jeg har brugt alle mine skud på den der. Ah, man altså. Proggies. Ja. Der er kun et skud i den anden, så tænker jeg. Der kan vi sgu godt droppe den. Man går ind flere gange. Okay. Så den der kugle, den kan blive der, og så skader den en flere gange. For jeg ramte ham der lidt meget nogle gange. Kyl. Ja, det vidste jeg ikke. Nå. Alien Nanite. Jeg hader jer rigtig meget. Men... Der kan bare lige være en af jer. Just one. Og jeg smider den her for nok med et skud. Og så finder jeg en ny om lidt. Ja. Wait. Okay, så det tog 2 timer, eller hvad? Okay, det er fedt. Fedt. Cool.
Og de scanner... Oh my fucking god. Jeg skal vide så. Hvorfor fuck er det folk timer? Hvad? Oh my god. Ja, det er der ingen, der magter. Struck by Banhammer. Hvor vil de to? Jeg er jo low nu, for jeg er ikke low, men jeg er ikke. Jeg er blevet ramt af nogen der lige. Jeg håber, det er dem. En sniper er også lækkert. Ja, nu til at... Vi venter for... Ja... Det virker bare ikke som... Jeg har ikke set den eneste alien nanite. Det går, de ikke er... Kan du få lige sådan en her på? Så er det i. Wait, damn. Så. Ikke med deal. Der går nok kun 3 skud. Au, hvad er der værd? Oh my god. Folk de der irriterende, synes jeg. Hvor fanden er han henne? Han står på bakken. okay. Så man kan faktisk så får folk ikke bokser, hvis man bare skyder den ned i jorden. Det er fandme smart. Dobbelt. Hvordan er der tilbage? Au. Det er lidt akavet det her faktisk. Jeg kan ikke finde noget i det. Altså det er lidt ligesom ligesom at have en UFO i hånden på en eller anden måde. Skyder bare ikke lige så meget, har limit til at skyde, men altså hvis man bruger den rigtigt, så er den sjov. Jeg forstår godt, at den ikke er i competitive, at de har valgt allerede at sige, at der skal den ikke være, fordi nej, der hører den simpelthen bare lager igennem, men altså. What? Og det er måske det, der skrevet på bygninger. I guess. Ej, det er... Det er altså en fed gun. Og jo, den er måske lidt strong, men hvis man sammenligner både med scanneren og railgun og UFO'er. Så det der med, at man har 5 skud at gå godt med. Det er jo ikke... Det er jo ikke galt, synes jeg. Altså, sammenligner med det... Nu har jeg så ikke spillet så meget mod den. Jeg er ikke blevet skudt af den. Fordi folk, de ikke rigtig bruger den. Det er så day one, der kommer ud. Det går godt, folk de lærer det. Men... Ja. Sjovt våben. I like it. Den er kønne approved for nu i hvert fald. Det kan vi godt lide. Nå, hvis du kunne lide den her video, så vil du meget gerne like, abonnere på kanalen, hvis du kan stå pris på. Og så må du have en rigtig god dag. Hej.